det lidt. Men han så svært ud. Så sagde jeg, brutal! Så bragte jeg ham. Jamen nu spurgte vi, om du kunne lide Jimi Hendrix. Nej, så vent lige. Så var det, jeg var hoppet rundt og... Men så kom der 3 minutter, men min svær var uduelig. De havde nemlig svære ting der på. Så var min svær ned. Det ene efter det ene. Nej, sagde jeg. Jeg må hoppe efter min andre svær. Men så sagde den ikke tid. Så jeg til ninja-turtle. Så skulle jeg have et ninja-svær. Og et svær. Og så skulle jeg have 2 brutale svær. Så sagde det bare. Så kom han. Store Naruto. Og jeg sagde. Så han brugte sin ninjutsu. Så var der 25 af ham. Så tænkte jeg, ham klarer jeg. Så en brutale svær. Vi får dem sammen med spyt. Og så sagde jeg, og så var det, så kommer Sasuke. Skal jeg ikke tro det i løgn? Så fandt jeg skam lige en jutsu-papir. Ja! Kan du se, hvad der kommer ud? Du er min mand! Eller er du bøsse? Prøv, jeg bare interviewer mig. Vi spurgte, om du kunne lide Jimi Hendrix. Hvem er det? Jeg rapporter, hvad er det? En skuespil. Nej, spørg lige ned på sættet. Hold mig lige beskæftiget. Vi er sådan noget med et show for os, så mens vi lige ja, okay, så vent lige 2 sekunder. Jeg har svaret nu. Hvad er det? De vil ikke som musikere. Okay. Jimi Hendrix, han er... Hvad fanden var det nu? Hvad var det? Nå, okay, men så var det, jeg troede her. Og så jeg bare... Ja. Men Jimi Hendrix, der er ham, der har lavet Hey John. Hey John. Det er jo Jimi Hendrix, der har lavet Hey Joe. Jamen nu mener vi Jimi Hendrix. Der har en efter. Vi gider ikke det her bare. Så går. Hvornår bliver det sandt?